Velkommen til Numeroguru YouTube-kanalen. I dagens video vil vi udforske betydningen af fødselsnummer 1, også kendt som driver, basic eller sidechick number inden for numerologi. Før vi begynder, hvis du har problemer med at finde denne video på dit foretrukne sprog, kan du tjekke beskrivelsen nedenfor for et link til fødselsnummer 1-videoen på dit sprog. I denne video vil vi diskutere de unikke træk ved personer med nummer 1, foreslå ideelle karriereveje og afsløre dine heldige tal og gunstige farver. Vi vil også dække de numre, der er mest kompatible med dig til venskaber, forretningspartnerskaber eller ægteskab, for at hjælpe dig med at opbygge de bedste forbindelser. Så lad os komme i gang. I numerology er driver, basic eller sidechick number en tildelt personer født den 1., 10., 19. eller 28. i en hvilken som helst måned. For eksempel har en person født den 1. et nummer på 1. Hvis en person er født den 10., lægger man 1 og 0 sammen, hvilket giver 1. For dem, der er født den 19., lægger man 1 og 9 sammen for at få 10 og derefter 1 og 0, hvilket også giver 1. Ligeledes, hvis nogen er født den 28., giver summen af 2 og 8, 10, og 1 plus 0 giver 1. Selvom alle, der er født på disse datoer, deler kvaliteterne af nummer 1, har de forskellige personlighedstræk baseret på deres specifikke fødselsdato. For eksempel vil personer født den 1. have forskellige karakteristika sammenlignet med den født den 10., 19. eller 28. Vi vil udforske disse forskelle i slutningen af videoen, så sørg for at se med hele vejen. I numerology er tallet 1 forbundet med solen, som symboliserer lederskab og energi. Ligesom solen lyser verden op, deler folk med fødselsnummer en lignende kvaliteter. De er generøse og yder naturligt deres støtte til andre. Hvis en ven er i problemer, vil de med driver, basic eller sidechick number 1 være der for at hjælpe, selv i en stor forsamling. De er troværdige og vinder hurtigt andres tillid. Men personer med fødselsnummer 1 kan også være aggressive og har en tendens til at dominere samtaler. Denne egenskab kan hjælpe dem i deres karriere, men kan føre til udfordringer i personlige forhold. Nogle gange forveksler de selvrespekt med ego, hvilket kan få dem til at tale hårdt uden at være klar over det, hvilket kan såre andres følelser. Det er vigtigt for dem at være opmærksomme på dette og kommunikere mere venligt. Folk med dette fødselsnummer værdsætter deres frihed og bryder sig ikke om at føle sig presset. De har ofte svært ved at finde tilfredsstillelse i deres job, da de stræber efter at være de bedste og kun føler sig opfyldt, når de når til tops. De foretrækker at tage ansvaret og er villige til at tage risici, hvilket gør dem unikke og giver dem en særlig identitet. I kærlighedsforhold kan den med fødselsnummer 1 ofte opleve udfordringer. De udtrykker åbent deres følelser og er villige til at kæmpe for kærligheden, men deres fokus på arbejde kan til tider føre til, at de forsømmer deres partnere, hvilket kan skabe belastning i forholdet. Selvom nogen ser dem som bossy eller aggressive, er det vigtigt at anerkende, at de også kan være meget støttende og respektfulde. Personer med fødselsnummer 1 er ofte villige til at tage risici, uanset om det gælder livet eller når de kører et køretøj, hvor de ikke lægger stor vægt på bump undervejs. De har en tendens til at bevæge sig fremad uden at overtænke forhindringer. De har også svært ved at sige nej og hjælper gerne dem, der har brug for det. Med egenskaber, der afspejler solen, fungerer de som en kilde til støtte og vejledning. De giver kontinuerligt tilbage gennem viden, hjælp og deres talenter. Personer med fødselsnummer 1 ses ofte som stabile, selvsikre og afbalancerede. I modsætning til dem, der kan udvise meget energi eller aggression, forbliver de ofte rolige og sammensatte. Man kan bemærke deres stabilitet gennem deres ansigtsudtryk og kropssprog, som udstråler en følelse af fasthed. De viser som regel ikke deres følelser åbent, for eksempel er deres smil blide snarere end store og brede. Selv når de føler sig anspændte, kan man sjældent se det på deres ansigt. Disse personer har en stærk tilstedeværelse, og når de træder ind i et rum, lægger folk ofte mærke til dem med det samme. Deres selvtillid viser sig i deres måde at tale og føre sig frem på, og de opretholder generelt en afbalanceret følelsesmæssig tilstand, hvor de oplever følelser på et moderat niveau. Folk med fødselsnummer 1 er kendt for deres stærke leadership qualities. Deres indflydelse er så mærkbar,
at når nogen ny træder ind i en virksomhed som lead, undrer andre sig ofte over, hvordan de hurtigt opnåede den position. Denne naturlige evne til at lede viser sig tidligt i livet, som at være kaptajn for et skolehold eller klassens monitor. De inspirerer andre til at fuldføre projekter og opgaver, ikke kun ved at afslutte deres eget arbejde, men ved at motivere dem omkring den. I numerology repræsenterer solen energi. Ligesom solen stiger og sænker sig på samme tid hver dag, arbejder folk med fødselsnummer 1 hårdt for at opnå deres mål konsekvent. De er dedikerede, villige til at lægge både fysisk og mental indsats i det, og de er meget ambitiøse. Disse individer omfavner nye muligheder og udfordringer, hvilket viser stærk vilje, fremragende leadership og store organisatoriske færdigheder. Man kan se deres ansvarsfølelse i alt, hvad de gør. Mennesker med fødselsnummer 1 har stærke leadership skills og klarer sig ofte godt i stillinger, hvor de kan tage ansvar, såsom at lede en organisation eller tjene som president eller secretary. I militæret kan de stige til rækker som major eller højere. Mange personer med dette nummer er fremragende entrepreneurs, fordi de nyder at være deres egen boss, hvilket passer til deres uafhængige natur. Uanset om det er i government, militær eller politiet, har de en tendens til at få succes på grund af deres uddannelse og leadership qualities. De har også et talent for diplomati og for at løse konflikter effektivt. Selvom disse roller kan være opfyldende, foreslår jeg at forfølge din egen business så hurtigt som muligt. At være din egen boss hjælper dig med at undgå frustration fra andre, der kontrollerer dit arbejde. Uanset om din business-idé er stor eller lille, tag det spring. Byg dine færdigheder og viden, og sigt højt. Med din ambition og evne til at træffe hurtige beslutninger, vil det at blive din egen boss føre dig til succes inden for et hvert felt. Når man taler om ulemperne ved personer med fødselsnummer 1, er det vigtigt at nævne, at de nogle gange kan være egoistiske og arrogante. De har en tendens til at være stædige og kan fremstå som dominerende, mens de prøver at få tingene gjort. Denne adfærd kan skabe pres på dem, der arbejder under dem, hvilket kan få det til at se ud som om, de optræder som en konge. Det er essentielt for dem at håndtere denne tendens. Selvom de ofte fuldfører opgaver effektivt, kan de glemme, at deres teammedlemmer også er mennesker. Mens de har meget energi, deler andre måske ikke den samme motivation. Denne frakobling kan føre til, at de bliver for dominerende og bossede, hvilket bør undgås. Derudover kan de fremstå arrogante over for deres overordnede og kræve respekt fra deres team, hvilket skaber en anspændt atmosfære. De træffer ofte hurtige beslutninger uden at tænke dem grundigt igennem. Deres vilje til at tage risici kan føre til impulsive handlinger, som de senere måtte fortryde. Hvis dit fødselsnummer er 1, er datorerne 1, 10, 19 og 28 meget heldige for dig. De bedste tal for dig at forbinde dig med er 1, 2, 3, 5 og 9. At danne partnerskaber med mennesker, hvis fødselsnumre summerer til disse tal, kan være gavnligt. Når det kommer til farver, betragtes nuancer af solen som gul, orange, guld og brun som heldige. At bruge disse farver oftere kan bringe positive forandringer til dit liv, hvor gul især er heldig. Dog er tallet 8 ikke gunstigt for fødselsnummer 1. Vær forsigtig, når du kører på datoer, der summerer til 8, såsom år som 2015 og 2024, som også svarer til 8. Du har måske bemærket nogle usædvanlige begivenheder i disse år. Personer med fødselsnummer 1 kan opleve nogle sundhedsudfordringer. De er mere tilbøjelige til at opleve hovedpine og migræner, hvilket kan være ganske ubehageligt. Der er også en højere risiko for hjerteanfald, så det er vigtigt for dem at tage sig af deres hjertehelse. Mange individer med dette fødselsnummer kan have problemer med myopi, hvilket betyder, at de har svært ved at se ting på afstand. Derudover kan de være i risiko for hedeslag, især i varmt vejr. Problemer relateret til ørerne, næsen og halsen kan også forekomme. Det er vigtigt for dem med fødselsnummer 1 at være opmærksomme på deres sundhed og søge lægehjælp, når det er nødvendigt. Det vigtigste tip til at nå dit fulde potentiale er at udvikle vanen med punktlighed. Ligesom solen stiger op og går ned på samme tidspunkt hver dag,
bør du sigte efter at være til tiden til alt, hvad du gør. Denne disciplin kan hjælpe dig med at blive nummer 1 i dit liv. Husk, at din familie og venner måske ikke altid forstår dine mål, så det er vigtigt at kommunikere med dem roligt og tålmodigt. Du vil måske nogle gange finde dig selv i at mislike folk, der ikke er hurtige eller skarpe, men prøv at ændre denne holdning. For dem med fødselsnummer 1 er lederskab et naturligt talent. Muligheder for lederskab vil komme, så det er vigtigt at være klar til dem, selvom du til tider føler dig ukvalificeret. Undgå at være bossy, aggressiv eller egotisk, da disse egenskaber kan skubbe folk væk. Fokus sig i stedet på at være respektfuld og positiv. Denne respektfulde aura vil hjælpe dig med hurtigt at opnå respekt, især når du er i en lederskabsrolle. Omfavn din rejse, og succes vil følge. Bill Gates, født den 28. oktober 1955. Område: Business, Entrepreneurship, grundlægger af Microsoft. Succes: Bill Gates medstiftede Microsoft, som blev et af de største tech-firmaer i verden. Hans visionære lederskab, innovative tænkning og konkurrenceånd, der alle var i overensstemmelse med fødselsnummer 1 træk, hjalp ham med at opbygge et teknologisk imperium. Hans stærke følelse af individualitet og evne til at lede fra fronten gjorde ham til en global business-ikon. Indira Gandhi, født den 19. november 1917. Område: Politik, den første kvindelige premierminister i Indien. Succes: Indira Gandhi var den første og hidtil eneste kvindelige premierminister i Indien. Kendt for sin beslutsomme ledelse og autoritære stil, udviste hun de lederskab fødselsnummer 1. Hendes evne til at træffe modige beslutninger, såsom nationaliseringen af banker og den grønne revolution, viste hendes magtfulde og uafhængige personlighed. Hun efterlod et varigt indtryk på indisk politik. Mukesh Ambani, født den 19. april 1957. Område: Business, formand for Reliance Industries. Succes: Mukesh Ambani, en af verdens rigeste mænd, er formand for Reliance Industries, et konglomerat, der spænder over petrochemikalier, raffinering, telekom og detailhandel. Hans iværksætterånd, ambition og lederskab har drevet Reliance til at blive en global magtfaktor. Ambanis evne til at forestille sig og udføre storskala projekter er et kendetegn ved fødselsnummer 1's lederskabskvaliteter. Elon Musk, født den 28. juni 1971. Område: Entrepreneurship, Technology, CEO for SpaceX, Tesla, X. Succes: Elon Musk er en visionær leder, der er kendt for at revolutionere flere industrier, herunder elektriske køretøjer, rumfart og vedvarende energi. Som grundlægger og CEO for virksomheder som SpaceX og Tesla, personificerer Musk egenskaberne ved fødselsnummer 1, såsom innovation og ambition. Hans fremadskuende tilgang og evne til at presse grænser har gjort ham til en af de mest indflydelsesrige skikkelser